Ny alt tælleplakat med autograf i shoppen. Skynd dig, der er kun 500 af dem til salg. Headouts, det er Kompkete, og det er blevet tid til endnu en obby onsdag, hvor vi i dag tjekker noget, som nogen af jer kalder verdens sværeste obby. Det her, det er Tower of Hell. Velkommen til mig, jeg håber, at jeres dag er blevet mere. For min, den er rigtig, rigtig god. Jeg har på fornemmelsen, at det skal til at blive rigtig, rigtig skidt, fordi det her er en helt sindssygt svær obby. Er der flere, der siger, ikke også? Så det gælder om at først nå toppen. Jeg går ud fra, når timeren her rører ned på 0, så starter man forfra, og så bliver der lavet sådan en ny oppe. Det gælder om at komme op i toppen. Det gælder om at komme op i toppen, og hvis du falder ned og dør, så er det forfra. Så er det forfra, og jeg tror ikke engang, jeg ved ikke, kan man købe noget, der hedder skip? Vi kører noget, der hedder low gravity. Jeg ved ikke, om det er, jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Makes everything foggy, det lyder helt vildt fedt. Negative inventory corners increases everyone's speed. Det er noget, alt. Det er noget, der går ud over alt sammen. Okay, det. Jeg tror, du kan ikke engang købe dig sådan til at vinde spillet. Så det bliver svært. Det bliver svært. Det er derfor, jeg har sat mig ned i dagens video. Alle ved, jeg plejer at stå op, når jeg optager de Roblox videoer. Men i dag sidder vi ned. For i dag er vi nødt til at gøre det helt perfekt. Vi er nødt til at gøre det helt perfekt. Se, nu kommer vi ud af den første del her. Ikke også? Nu er vi oppe i den gule. Så vidt jeg ved, så er der 9 etager i alt. Så vi er allerede klar den første. Kun 8 tilbage. Vi kan prøve, at vi kan se. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, muligvis er der kun 8, ikke også? Muligvis er der kun 8. Hvad gør man her? What is this? Okay. Hvad så nu? What? Hvad har det med noget som helst at gøre? Men se, så er det forfra. Så er det forfra. Ikke noget problem. Vi skal bare lige finde ud af, hvad i alverden det der betyder. Hvordan i alverden man skal komme videre fra den. For jeg går ud fra, at hvis man gik, så ville jeg ryge sådan. Jeg ved det. Det er ikke så nemt. Det er ikke så nemt. Vi prøver lige igen. Der er kun 1 minut tilbage. Nå, det er fint nok. Vi prøver. Ja. Dammit! Allerede nu kan I se, det bliver helt vildt svært der. Okay, vi har 1 minut til at finde ud af det her. Vi har 1 minut til at finde ud af, hvordan det virker. For jeg tænker, det ville være skidt, ikke også, hvis den kom i næste, og så var den allerøverste op, og så havde vi nået helt op i toppen, var den første til at klare op i en, og så kom den her, og vi ikke forstod, hvad den gjorde. Men jeg kan også se, allerede ved bane 2, der bliver det helt åndssvagt svært jo. Wow. Okay. Vi skal ramme på den. Vi skal lande på den. Okay, vi kan bare gøre sådan her. Jeg ser det. Jeg ser det. Helt vildt nemt det her. Helt vildt nemt, hvorfor ikke bare gøre det noget før? Nej, man må ikke røre den der. Okay, vi forstår det nu. Jeg forstår det nu. Alle sammen, slap af. Vi forstår det nu. Det skal nok blive sindssygt svært der. Vi har 10 sekunder. Så mens vi venter, så kan vi lige kigge på de her to tvillinger herovre. Belina og Arena. Hvorfor har I det samme tøj på? Det er da skørt. Hvorfor har I det på? Hvor rygsæk på? Har du taget en rygsæk med en oppi? Jeg siger det bare, det bliver du træt af. Okay, så er det en ny oppi nu. Så er det en ny oppi nu. Ikke også? Ikke også? Åh ja, den er helt ny. Nej. Jeg ved ikke, om vi kommer til at klare det her. Ja, vi kommer ikke til at klare den op. Nu siger jeg det bare lige, fordi jeg ville kunne klare den, hvis ikke det var fordi, at der var alt muligt galt med den. Men fordi der er alt muligt galt til den. Careful climbing. Okay. Ikke noget problem. Men der er alle mulige bokse i den hele tiden, der gør, at jeg ikke kan klare den. Heldigvis kan man ikke ramme hinanden. Hvad gør de der kugler, der kører rundt? What? De dræber en! Okay, ting der lyser, er ting der bider. Ikke også? Pro-tip for Kompkinli der. Ting, der lyser, er ting, der bider. Så det skal... Okay, jeg ser det nu. Dem skal vi undgå for enhver pris. Det bliver ikke svært. Men det bliver heller ikke nemt. Fordi der er noget, der lyser helt vejen. Okay, der er allerede en, der er næsten halvvejs. Wow. Okay, nu gør vi det. Jeg ser, de kører der. Okay, jeg ser det. Den her gang gør vi det. Kan I se det? Kan I se det? Så så vi lige vej. Vi er nået her til i hvert fald. Vi er nået her til nu. Okay. Så nu skal vi hoppe ned og få fat i den der, eller? Oh my god. Hvor er de næste? De er derovre. Okay, så de næste kommer til at være derovre. Jeg burde bare kunne hoppe ned her, ikke også? Okay, vi kan bare være her. Oh my god. Skal vi nok til at klare den her? Også fordi vi kan ikke se noget her. Okay, den første kan vi... Hvor burde vi kunne klare? Sådan der. Så vil det komme igennem. Prøv at se, vi er forrest lige nu. Vi er den allerforreste lige nu. Okay. Så skal vi bare ikke falde ned her. Se, den der. Den kommer til at bide den der. Ikke også? Vi kan gå den her vej. Oh yeah. Okay, den rammer ikke den næste her, vel? Så jeg kan godt stå på den her, ikke også?
Hvordan i alverden skal jeg så komme forbi den der nu? Kører den hele tiden, eller har den sådan en pause? Der er nogen, der hælder ind på mig nu. Okay, jeg ser det. Prøv at se her. Det er... Øj! Jeg så det ikke. Nej, så er det forfra. Det er ikke noget problem. Nu har vi den første. Hvordan skal vi klare den? Jeg ved ikke, hvordan vi skal klare den. Men skal hoppe på det helt præcise tidspunkt. Ikke også? Skal hoppe på det helt rigtige tidspunkt. Det gør vi nu. Okay, det er ikke noget problem. Vi kommer til at klare den nemt. Kommer vi der. Vi kommer nok til at se det her et par gange. Skal jeg ikke gøre mig klog på, men... Okay. Jeg er nødt til at være mere seriøs. Det er fordi, jeg ikke gør mig god. I ved alle sammen, hvad der sker, når jeg gør mig god. Så klarer vi altid op i første forsøg. Så det er bare det, vi skal. Det er fordi, jeg ikke gør mig god. Jeg skal bare tænke noget mere over det. Okay, jeg ser det. Nu gør vi det. Sådan der, han har gjort det. Skal vi bare herover. Sådan der. Nice. Det er ikke svært der. Vi skal bare gøre det rigtigt. Okay. Det er... Ja, lille dame, hvis du lige lød mig gøre det her. Det havde været fedt. Sådan der. Det har vi styr på nu. Den del har vi super styr på nu. Ingen er om den næste. Vel? Ingen om den næste. Vi skal også lige være lidt forsigtige her. Fordi vi kunne godt risikere at falde ned her. Og det ville være ærgerligt. Det kommer ikke til at ske det, vel? Hvordan gør vi det der? Vi skal hoppe inden... Okay, vi ser lige, hvad han der gør. Vi ser lige Lost Rabbit 2 der. Ja, lad os lige se, hvad det... Okay, sådan der. Han gjorde det! Jeg gjorde det! Vi er i Kitty Canyon nu! Nice! Hvad gør man så her? Du giver bare gas! Du ved han der? Han lever stadig! Okay. Okay. Her der zoomer man helt ind. Om det er... Oh my god. Ingen fælder her, vel? Vi skal bare ikke falde ned her. Jeg tror bare, det er det, vi... Okay, vi går her. Vi gør det forsigtigt. Vi har kun 1 minut og 30 sekunder tilbage. Vi har slet ikke nok tid, jo. Selvom vi er halvvejs nu. Se det, vi er halvvejs. Kan I se det? Vi gør det. Vi er næsten halvvejs. So close to halfway, my mates. Vi gjorde det. Hanging bridges. Okay, vi har 1 minut til... Oh, nej. How we do this? Vi skal overgribe fat i den der, eller? Ved da ikke, hvad man skal gøre. Sådan den der skal man gøre. Næh! Okay. Alle sammen slet bag. Vi er stadigvæk forrest. Hvis der er nogen, der har en chance til at forklare det her, så er det os. Der er ikke nogen andre i hele verden, der har en chance for at forklare det. Det er kun os, der kan det. Hvis jeg lige kunne lære den der hanging bridges i hvert fald, eller vise jeg godt kunne, så vil jeg være glad. Sådan en Tower of Hell. Skal jeg lige love for, mand? Også fordi man har slet ikke nok tid. 8 minutter, det er slet ikke nok tid her. Sådan der. Okay, vi er en sekund tilbage. Så er det ikke også. Vi kan ikke nå videre. Vi kan prøve at speedrun den her. Ikke slip W. Det er det eneste, du ikke må her. Ikke slip W, så klarer du den. Se bare der, så klarer du den altid først og sådan. Nice. Okay. Nu forsvinder der. Det er fint. Det er fint allesammen. Nu har vi en ny oppe. Nu har vi en helt ny en. Ikke også? Oh god. Vi er allerede bagud på point. Men jeg tror også, fordi at den... Der var ikke nogen, der klarede den først. Så den var for svær. Ellers så havde vi klaret den. Ikke også? Hvis der nogen havde klaret den, så havde det været os. Nu skal vi på den der. Nej, hvad gør vi der? Okay, jeg ser det. Det bliver ikke svært. Det lover jeg. Okay, det bliver ikke svært, mener jeg. Sådan der. Ja. Skal bare se ind på siden af. Sådan der. Oh yeah, så er vi i staircase. Kitty Canyon. Nej. Det var den nemme. Okay. Jeg ser. Der er allerede nogen, der vil have gennemført den her. Hvis vi kan klare den her, nogen, så bliver den her. Der er allerede 1 minut inden nogen, der vil have gennemført den. Okay, fedt. Okay, vildt fedt det der. Sådan. Nu gør vi det. Det med at fejle vi selvfølgelig ikke. Det ville være dumt jo. Vi løber fejl den der. Gør vi ikke.
Vi gør det ikke. Den her klarer vi. Den er, hvad skal man her? Her? Ja. Okay, vi skal bare herop. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Ikke noget. Skal du være lige der, hvor jeg er? Hvorfor er hun så hurtig? Why? Er hun så hurtig? Hvad sker der? Hun er sygt hurtig, den der. Okay, okay. Vi er snart uden lidt af. Vi er uden lidt af nu. Vi er halvvejs. Okay, det kan vi godt der. Vi har gang 4. Each winner speeds up the time. Åh nej, der er ingen, der har gennemført den nu. Hvis ikke man er den første til at... Hvis ikke man er den første til at gennemføre den, så... har man sygt meget mindre tid. Okay, det her havde jeg. Det her havde jeg helt vildt. Nej! Vi var så close! What? Ej, fordi der er en, der har vundet den allerede, så har vi kun... Ej, det... Okay, det vil jeg sige lidt ærgerligt. Det har været federe, hvis tiden ikke blev speedet op. Men så alle fik en chance. Fordi nu er der, har alle jo ikke en chance. Men mindre man er sådan lige bag ved den, der vinder. Men der er ikke... Se, hende der har en chance nu. Okay, vi kan stadig nu at øve os. Vi kan stadig nu at blive bedre. Sådan er. Se, den her kan vi klare lynhurtigt nu, ikke også? Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem, og den her, det er jo bare at gøre sådan her, og sådan her, og sådan her. Det er jo nemt nok. Det er jo nemt nok, også? Det kan vi alle sammen. Prøv at se, tiden går så stærkt. Det synes jeg måske ikke behøver. Prøv at se, jeg kunne sagtens have klaret det. Det her, jeg kan mærke, det her, det var det run, vi havde ville have klaret den i. Hvis ellers jeg havde gjort mig umage, ikke også? Det gjorde jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg vidste, tiden er ved at være oppe. Okay, nu skal vi skynde os. Vi har 8 minutter. Nu gælder det bare om at være først. Nu gælder det bare om at skynde sig her. Hvordan kan de allerede være... Jeg er allerede bagerst. Fordi jeg er mega langsom. Hvad skal der ske? Okay. Bullseye precision. Okay, den kommer folk ikke til at klare, vel? Nu bliver det mig, der klarer den. Nu bliver det os, der gør det. Sådan. Jeg mener... Hvad skal det her gøre godt for? Okay. Nej! Hvordan? Okay, det skal vi gøre helt vildt meget. Okay, fedt. Okay, den synes jeg måske er dum. Det vil jeg bare sige, Den er helt vildt lang, og det er helt vildt svært at lave de der jumps. Den er dum. Den er ikke nogen, der kan lide den. Alle synes, den er åndsvagt. Kan vi bare gøre det her? Jeg gjorde det, Jeg tror, jeg gjorde det. Okay, jeg tror ikke den virker. Det er måske også, jeg ved ikke engang, hvor man kommer. Det ser ud som om man kan snyde helt vildt med den her. Ikke også? Der er nogen, der gjorde det der. Eller også, okay, de gjorde det. Okay, jeg tror bare den havde problemer. Okay, den er svær, fordi der er ikke nogen, som er nået særlig langt endnu. Vel? Eller der er ingen, der har vundet den. Er der måske en, der har vundet? Sådan. Prøv at se, hvor mange af de her hop, vi skal lave. Okay, nu gør vi det. Nu gør vi det. Hvor skal vi hen her? Skal vi derned? Nej, vi skal lande i midten. Oh my god. En helvedes op i det her, mand. Okay, nu kan jeg godt se det. Vi skal ramme midten der, så har vi den. Okay, det er nu, vi skal gøre det. Ja! So long, suckers! Okay. Okay, så langt så godt. Se, var det. Nu går det stærkt. Nu skal vi bare lige ikke falde ned her. Ikke skub til mig. Okay, hvad sker her? Hvad hedder den her? Branching out. Okay, er det bare ikke at ramme de der, eller? Ja, det bliver forholdsvis nemt, tænker jeg. Det kan jeg næppe forestille mig bliver svært der. Bortset fra jeg ikke helt sikker på, hvor vi skal lige nu. Vi skal derovre. Er ikke også? Det er bare herovre, vi skal, ikke? Det er. Oh yeah. Den her hedder Wave of Blobs. Okay. Ændrer de sig, de der? Nej, det gør de ikke. Det bliver nemt. Kan I se det? Jeg tror, det bliver nemt. Godt, hvad gør vi her? De ændrer sig, gør de ikke?
Lidt i tvivl. Lidt i tvivl. Det er lige meget. Vi gjorde det. Den her hedder Yxtel Terror. Okay. Ja. Hvordan mener jeg, at jeg skal gøre det? Sådan der selvfølgelig. Sådan der selvfølgelig. Sådan der, man. Vi er sindssygt gode. Vi er den forreste lige nu. Det kan selvfølgelig hurtigt ændre sig. Det kan lynhurtigt ændre sig. Det gør det ikke. Vi vinder. Famous last words. Okay, vi skal over have den der. Ja! The agent returns. Precision. Det er de værste. Precision er de værste. Ikke også? Hvad skal vi i alverden skal vi her? Okay, okay. Det er noget med... Vi må sgu op her til starten, ikke? Okay, så vi tager den der båd der. Oh god. Så kører den igennem der. Nej. Og man, jeg kan ikke lægge mig ned og sådan noget, vel? Nej. Jeg kan kun hoppe. Jeg kan kun hoppe og gå til siderne. Se. Åh, nej. Hvordan i al syv. Den her. Det bliver den her, vi ikke klar. Nu siger det bare lige. Det bliver den her, ingen klar. Den næste, den er super dem. Den her, vildt svær. Kom tilbage, båd. Kommer der. Okay, vi har sådan okay god tid, tror jeg, fordi den kører ret langsomt. Det her, det bliver den, vi ikke klar. Nu siger det bare lige. Okay. Ja. Nej! Vi gjorde det ellers så godt. Vi gjorde det virkelig godt. Okay, vi har 2 minutter til at komme derop igen. Om ikke andet, så jeg tror vi den der noget længst. Jeg tror vi den der længst. Det kan man godt, så kan man godt sige man har vundet, ikke også? Hvis man den der noget længst, så kan man godt sige man har vundet. Det har vi ikke nu. Nu viser jeg lige hvordan man nu speedrunner vi det op til. Vi speedrunner det op til. Det var den første var svær. Og var det ikke den eneste der var svær? Var det ikke kun den første der var svær? Alle de andre var nemme. Så jeg har øvet lært den. Okay, prøv at se. Jeg har øvet fundet trick på dem her nu. Du skal bare hoppe længere tilbage. Så klarer du den hver gang. Se det? Kan se det? Ikke noget problem. Ikke noget problem, som man siger. Og så skal vi bare... Det er. Prøv at se, kom King speedrun det her, mand. Prøv at se, kom King speedrun der. Vi har 1 minut. Vi har 1 minut, piger. Og drenge og damer her. Det kommer ikke til at ske. Kommer ikke til at ske. Den her, den er jo nem nok. Den er ingen nogensinde, der har problemer med den her. Sådan den oh yeah. Den eneste anden, der var svær, som jeg husker, det var den efter bolden her, ikke også? Den efter de her bolde her, den synes jeg var lidt svær. Der var lige ved at lande på den her. Jeg gjorde det ikke. Jeg gjorde det ikke, men jeg var lige ved. Jeg gjorde det ikke. Den her, den var overraskende svær. Det kan godt være, at vi ikke klarer den igen i første forsøg. Hvad sker der nu? Hvorfor? Heldigt. Pæn heldigt. Ej, ikke heldigt. Alright, okay. Lad os lige vente på den. Vi venter på den nye oppe. Vi var super tæt på at klare den her. Ikke også? Så det er ikke umuligt. Vi var vildt tæt på at klare den her. Er nogen, der skriver noget? Er ikke nogen, der skriver andet end OK? Okay, 2 sekunder. 2 sekunder til den nye oppe. Er I klar? Den her vinder vi. Den her are we gonna win. Oh yeah. Sådan den der. Okay, så den første, den er altid den samme. Det er den hvide her. Skal du have, hvordan den kan vi godt lige klare. Den næste. Athletic. Åh, nej. Okay. Det bliver ikke svært. Det bliver kun svært, fordi man ikke kan se noget for alle de andre. Ikke også? Så kan det godt være lidt svært. Sådan. Vi skal bare foran folk. Sådan der, for eksempel. Vi så bliver nemt nok. Nu bliver det til gengæld irriterende svært. Ej, det gør det ikke. Det gør det ikke, hvis du ikke går til det her, mand. Woohoo! The agent returns. Nej, den har vi ikke kunne klare jo. Den har vi prøvet, det er den vi ikke kunne klare. Vent på mig. Okay, så laserne er altid anderledes, ikke også? Eller det ved jeg ikke. Ej, det kan ikke være for random, fordi så risikerer det de lynhurtige at få en, de ikke kan klare. Hun er død nu. Okay. Er der nogen, der kommer til at være i samme båd som Komkin? Altså, det betyder, at de når herop til, så de kan komme med i båden. Det kunne være hende der. Hun gør det ret godt i hvert fald. Hun når min båd her, tror jeg, ikke? Oh yeah. Båden kommer nu. Ilvitukas. Okay, nu gør vi det. Vi gør det, der er mig. Sammen. Jeg kunne bare...
Nej. Okay, kan vi se hende? Okay. Hun hoppede ikke så meget. Hun bevægede sig mere rundt på den. Den er helt svær. Jeg er svært ved at finde den rigtige kameravinkel. Jamen, det er en problem. En problem. Okay, hun faldt så ned der, kan man se. Ja, gjorde hun? Jeg er lidt i tvivl. Hun klarede den? Jeg tror ikke, hun klarede den. Jeg har ikke klaret den. Hvis der er nogen, der klarer den der, så bliver det Kamkine. Gosh. Hvis der er nogen, der klarer den der først, så bliver det mig. Jeg vil se, hvad der er oppe i toppen. Sådan den der. Jeg vil se, hvad der er oppe i toppen, mand. Gå væk. Det er mig først. Sådan. Min tur. Sådan. Sådan. Oh yeah. Oh yeah, du skal herop, mand. Kom herop. Det er heroppe, vi dør. Det her, it's gonna go down up here, man. Giuliano 2000 et eller andet. Kom her. Okay, nu kommer båden. Nu kommer båden. Der er ikke nogen, der har kommet forbi her, vel? Der er ikke nogen, der kommet forbi her. Okay, lige nu er mig og Erlemark øverst på listen. Vi er øverst på listen. Vi skal forbi den her somehow. Jeg går i panik. Jeg kan simpelthen ikke den der. Jeg kan den ikke. Den er bugt. Der er noget galt. Det talte ikke. Det talte. Jeg skulle. Okay. Det. Okay, vi har en chance tilbage til at prøve båden. Vi har en mulighed tilbage for at klare båden. Det kommer ikke til at ske, vel? Sig det bare lige. Ja, du kan også bare hoppe derover, hvis du ikke vil være her med mig. Vi kommer ikke til at klare den. Men vi giver den et forsøg. Fordi der er ingen, der har klaret den her indtil videre. Der er 0 på den her server, der klarer den. Så hvis nogen klarer den, så bliver det også, ikke også? Eller, og det bliver formentlig 0, kan man så sige. Okay. Vi er nok ikke ham der, så. What? Det var mærkeligt. Jeg var ret sikker på, at vi ikke rørte den der. Jeg føler mig rimelig overbevist om, at der rørte vi den ikke. Så det det er skønt. Okay, ny bane. Den her, hvis nogen klarer den her, så bliver det os, ikke også? Vi skal bare være nogle af de første fremme, så klarer vi den. Sådan den er. Vi er overhovedet ikke blandt de første nu, men nu gør vi det. Vi kommer bare til at vælge igennem den her bane. Jeg kan mærke det. Hvad hedder den her? Hanging Bridges. Den har vi klaret før. Den var ikke noget problem. Gør bare sådan den her. What? den her oppe er helt sindssygt frustrerende. Men vi har klaret den her masser af gange. Eller en gang, eller to, eller sådan noget. Vi har klaret den før. Det bliver ikke noget problem. Bare roligt. Det bliver ikke noget problem. Den første er, den bliver nemmere. Det er. Hanging Bridges. Kom efter dig og giv mig Hanging Bridges, mand. What? Så den gled af. Det tillader man mig overhovedet ikke. Vi gjorde det sygt godt. What? Okay. Er den der, den med laserne, jeg ved ikke, om det er den samme, der er der. Det er nogle røde laser dengang. Lad os satse på den anden. Lad os satse på det. Der er ikke en eller anden båd imellem de der to, ikke? Vi satser på den anden. Vi kan godt klare den her. Nu skal vi bare se her. Vi skal bare ikke gøre ligesom ham der. Gør sådan der. Okay, der rørte vi den. Det kan godt se. Der rørte vi den. Jeg er ikke sikker på det tal stadigvæk. Men stadigvæk også. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt se den her gang. Sådan der. Hanging Bridges. Done. Ikke også? Er ikke tæk? Det er lidt svært. Det er også fordi, det er meget mørkt her. Jeg kan ikke se særlig godt. Den anden er helt derovre. Ikke noget problem. Det er svært at se for lyset nedenunder. Føler jeg ikke, det bliver noget problem. Føler jeg, hvis der er noget, vi kan, så er det her. Det er sværere dem der med laserne. Okay. Den her er vi også gode til. Den her er vi gode til, ikke også? Se bare der. Er det dem? Jeg tror lige, det er dem med laserne. Skal vi derovre først? Ja. Det er frustrerende. Det er til gengæld frustrerende. Jeg ved ikke helt, hvad der sker lige nu. Men jeg er den eneste på serveren. Alle de andre er gået. Ved du hvad, jeg forstår det godt. Der er ikke nogen, der kunne komme forbi den her. Den sidste af dem her, er der ikke nogen, der kunne komme forbi. Af en eller anden årsag. Vel, jeg har prøvet 4-5 gange nu, og det er ikke lykkedes nu, men jeg kan mærke, at det bliver den her gang. Også fordi nu er der ikke alle de andre til at forstyrre mig. Det er det, der var problemet før. Alle de andre forstyrrede mig før. Det kommer ikke til at ske den her gang. Sådan der. Præcis. Det er der, vi er gode til, ikke også? Det er den her, vi ikke er gode til. Den skal bare være der. Det var nemt nok.
Hvorfor ikke gjort det noget før? Det er da mega nemt. Okay. Ja. Ja, okay. Hvad så her? Det er ikke noget problem, det der. Det er da overhovedet noget problem, det der. Sådan. Hvad? Åh, nej. Så den bevæger sig. Den næste bevæger sig også. Den her kommer der, ikke også? Den næste kommer der. Sådan er den næste kommer der. Den er noget hurtigere. Oh yeah. Oh nej. Red Cylinders of Doom. Vent. Kan vi ikke bare gå? Fordi... Sådan er. Så sprang vi den første over. Kan I se det? Sådan er. Hvorfor er der så mange af de her bittesmå, vi skal hoppe på? De er det værste. Okay, tak fordi I så med alle sammen. Det her, det var Tower of Hell. Jeg håber, I kunne lide det. Der er link til det, hvis I selv kunne tænke jer at prøve det nede i beskrivelsen. Men bare roligt, der er ingen, der kommer til at klare det nogensinde. Det er derfor, vi ikke kunne klare den. Der, hvis nogen havde klaret den, så havde det selvfølgelig været os. Uanset hvad, hvis du godt kunne lide den her op i onsdag, så kan du vise super nemt. Tryk på like-knap ned under, og smid en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses i næste video.